Føler du dig alene? Er du fortabt? Er du synket dybere end nutidens unge? Så kan du her nu leje en japansk middelalderen mand for kun $10 i timen. Aften alle i flok nysgerrige folk, der bare kommer ind på min side, som om I ejer det hele. Kan I så komme ud? Undskyld, hvad siger du? Vi har husket at like din side. Når mest af alt, så bare vi ind i siderne. Dig der på bagerste række, jeg kan godt se dig. Hvis du skal fap, så skal du fandme gøre det ordentligt. Du sidder bare og holder fast som en lille pig, er du så? Og dig der på forreste række, du kom der for at se min video, ikke for at lede efter hate i mine kommentarer. Dem skal jeg nok nakke mig selv. I dag har jeg tænkt mig at lave en speciel udgave af kendte bloggere, hvor jeg kun snakker om én person denne gang. Den person, jeg har valgt i dag, er en ny ankommet. Altså aldersmæssigt kan man sgu ikke lige sige, at hun er nyankommet, men hendes blog er i hvert fald mormors blog. Jeg kan ikke fortælle jer navn på hende, fordi hun bare bliver kaldt mormor. Så skal vi ikke bare vælge at kalde hende for Grete? Grete er på rekordtid løbet op i over 50.000 likes. Jesus fucking Christ! Eller links, som hun kommer til at kalde det. Links. Så 10 år stille kvinde. Der er plads i min køkken. Bare det, hun ikke ved, hvad likes er, giver ligesom et hint om, at det ikke er hendes blog. Tag for eksempel hendes første video. Hun ævler løs ind i kameraet, og hun har lavet sin egen blog. Men får ikke introduceret sig selv ordentligt overhovedet. Og hvis man finder ordentligt med, så kan man se, at hun kigger op i højre hjørne af skærmen til allersidst. Som nok lige indikerer, hun har en, der styrer det hele for sig. Og til jer, der synes, jeg tager fejl i det, jeg siger, I kan godt droppe det. Jeg ved, jeg har ret. Jeg overser aldrig noget. Og jeg kan komme med flere argumenter. Hun har nemlig også et barnebarn ved navn Oliver, som jeg rent faktisk bliver introduceret til. Os, der er kloge nok, ved, at det er ham, der styrer siden. Hvis Grete ikke ved, hvad likes er, hvad er chancen så for, at hun kan styre en blog alene? Med alle de værste ting, der bliver postet på deres side. Oliver overtager også kameraet, når der skal gennemgås de mest basale ting. Som like det her og del det her, som Grete heller ikke ved, hvad er. Det havde jeg nok ikke lige tænkt over, hva? Hva? Siger du noget? I'm not listening. Vi kan derved konkludere, at Oliver udnytter sin egen mormor for links. Likes, Grete! Det hedder likes for helvede! Prøv at se, hvor skyldig han prøver at se ud i videoerne. Du har bedt din elskede mormor om at sige, at strikke og bage småkager er forkert. Hvordan kunne du, Oliver? Hvordan kunne du? Om det blik, hun har i videoen, er en del af skuespillet, ved jeg ikke. Men hvis det ikke er for meget at spørge om, kan du så ikke bede Grete om at lade være med at stige igennem vores sjæle på den måde? Og Grete, du kan fint sidde og fortælle os historier om, at Oliver ikke er involveret. Eller der ikke kommer flere reklamer på siden. For pokker, du bliver ved med at stige op i siden af kameraet efter ham. Nice try there, granny. Du vil have for denne gang, drenge og piger. Kan I nu have en rigtig god aften, og tusind tak, fordi I så med. Som Grete jo også siger det en million gange. Tusind tak.